Nej, overhovedet ikke. Jeg kan faktisk ikke rigtig fordrage det. Jo, vi er rigtig gode venner. Ja. Vi er de bedste venner i hele verden. Vi har faktisk veninder om bånd også tre, men Anna, hun var ikke med i byen, så hun fik ikke noget. Men det er rigtig fedt, at I fremhæver det. Du ved, jeg elsker dig. Det skal vi. Selvfølgelig. Ja. Sådan er det. Ja. Det er bare lidt svært for mig, fordi jeg bor på Fyn, men Jamen, det finder vi en løsning på. det er der ikke så Jeg meget håber på at få mange penge af mine forældre til transport næste år. Ja, det håber Vi jeg kommer og også. besøger dig hver 3. uge i Odense. Mindst. Jeg synes, man har lært rigtig meget, meget socialt, også at være sammen på andre måder, og det der med at bo sammen, og man knytter sig rigtig, rigtig meget til hinanden. Ja, også det der med, at man lærer enormt meget om ens egne grænser, og hvad man sådan selv kan holde til, når man er så meget sammen med andre unge mennesker. Og man lærer at være mere tolerant over for andre menneskers personligheder. Meget. Det synes Jeg kan i hvert fald mærke, at jeg er blevet meget mere. Også mine venner siger også, at jeg er blevet mere moden, og mine forældre også. Ja, jeg tror, man vokser ret meget på sådan et år. Det bliver helt forfærdeligt. Jeg har slet ikke lyst til at tænke på det. Jeg vil slet ikke væk. Nej. Det bliver helt vildt mærkeligt. Altså, vi alle sammen skal til et år til. Men, Ja. 4 år til. Ja, Hele tager lige livet. gymnasiet her også. det kunne være fedt. Ja. Er du først på det, Kim? Nyd det, og lær Ja, alle lige fra fra de start. forskellige huse at kende. Ja. Og komme med en åben indstilling og tage det hele som en oplevelse. Og man skal ikke være bange for at gå i denne hus. Og man skal heller ikke dømme folk for hurtigt. Nej. Og heller ikke dømme folk på udseende eller på linje eller noget som helst. For det, Men Specielt ikke linje. nej, specielt ikke huset. nej. Hvis det er det Men bedste i det hele vigtigste, verden. det er også bare, som jeg vil sige, at nyde det. Ja. Lige fra start. Ja. Skide godt.